Så der er faktisk ikke nogen af jer, der ved det. Men vi er faktisk taget i Berlin. Ja. Seguro le va a gustar. Sí, la rumba que yo le traigo nadie la puede evitar. No, cuando suena mi rumba. Hvad er det, vi står her ved, Laurits? Ja, alle ved, jeg er sådan en kæmpe fan af jul. Så herhenne har vi faktisk en udstilling af verdens og Danmarks og Tysklands og Sveriges og Norges og Ruslands største træ nogensinde. Er det det her? Der er et Rusland. Den der lige er der. et russisk flag. Lige præcis. Der er et russisk flag. Lige præcis. Nå, Det er vildt, Laurits. Det er ikke det russiske. Det er faktisk mit. Laurits! Det koster sikkert 5 gange så meget. Laurits. Okay, hey guys. Så vi er faktisk her hjemme. Det er faktisk her, hvor jeg bor. Det er faktisk lige her. Inden den bygning. Jeg er faktisk med til at bygge det sammen med min far. De har været i gang med at bygge den her siden 1821. Ja, det er rigtigt nok. Altså, det er meget, meget hårdt arbejde. Hvad er det derovre, Laurits? Det er faktisk alt mit andet hjem, som det er sådan... Det er hvor gæsterne bor, ikke også? Nå, ja. Cool. Ja. Hvad siger du? Nej, jeg kan ikke lide at stå helt forrest. Hvorfor? Jamen altså, da vi stod derude, og de havde mig til at stå forrest, der blev jeg bare så sur. Fordi det var bare ikke okay. Sagde I Emilie det? Vi havde aftalt, at hun skulle stå forrest. Fuck hende, man. Vi havde aftalt, det var systemokratisk besluttet, altså. Det er simpelthen for barnligt, altså. Fuck, man. Fed svin. Ja. Wow. Kan vi ikke lige få det der på et replay? Ej, kan vi ikke lige få det en gang til? Op på hovedet? Op på hovedet? Fuck, man. Fed svin. Op på hovedet. Okay, velkommen tilbage. Vi har lige fundet den her kanon, og det er faktisk den her kanon, som russerne bruger i Kung Fu Panda 2 til at udslætte general Cheng. Og det her, det er den eneste model, der nogensinde er lavet af den her kanon. Guys, vi har lavet en fejl. Der var 2 kanoner, men vi så kun den ene. Vi beklager meget. Og mens vi var ude at se på kanoner, havde vi efterladt Asbjørn og Jep derhjemme. Og det er det her, vores hemmelige kamera havde fanget. Havde vi et hemmeligt kamera? Tissemand! Tissemand! Han er fuldstændig tissemand! Så kan du suge en! Ja, du vil gerne suge en. Nej, det er jeg! Guys, hvad er det, vi står foran lige her? Det der er min Noble Steed, eller hvad fuck det hedder. Ja. Det er den, jeg red på i krig i 1999. Fordi der var krig der. 1999. Det var før du begyndte at bygge Brandenburger Tor. Shut the fuck. Hvad er det her for dig, Christian? Det her, det var mit kæledyr for cirka 200 år siden. Og nu er den sten. Ja. Ja. Eller faktisk metal. Og det er faktisk den eneste af dem, der findes. Der er kun den ene Noble Steed. Ja. Det er rigtigt. Ja. Jeppe? Hvorfor er det, du er så sur over, at den her står her? Jeg er så tosset. De har taget den fra min baghave. Jeg er målløs. Jeg er mundlam. Det er ikke i orden,
At de satans... Hvilken betydning har den til dig, Jeppe? Alt. Det er noget, min far har bygget dengang, da han var ung. Så tilbage i dinosaurtiden. Hvorfor byggede han nøgne børn? Fordi han elskede børn. Pædofilisme er ikke okay. Derfor vil jeg gerne undskylde på vegne af mit hold, og specielt Jeppe. Det er fake, det der. Det er ikke fake. Jeppe, han er pædofil. Og det er ikke okay. Hi guys. Vi har fået noget McDonald's. Magnus han er en godt humør. Jeg tror Laurits er sult. Guys, er der noget I vil add til bloggen? Skal du smage op? I er alle sammen sindssyge. Jeppe. Mamma. Jeg har noget, jeg gerne vil adde. Alle her. Her. Vi er på McDonald's nu. Magnus han har fået sin kaffe. Her, det er hans kaffe. Det er Magnus. Det smager rigtig godt. Jeg er meget sult. Ja, vi købte ikke noget mad, ligesom dem herovre. Fordi vi er nære, og vi gemmer det til Lego-butikken, som vi har spottet. Vi er i Mall of Berlin lige nu. Og der skal vi ind i aften. Det har Jesper lovet os. Canada. Oh my god. En skål. En skål, Laurits. Skål! Til alting er ske. Hvis bare du var federe. Og så prøv lige at kigge. Hej sådan alle sammen. Nu er vi her på en tirsdag, hvor vi skal ud og til Bauhaus. Og nu er vi med toget. Jeg synes ikke, at vi er ret meget med det der tog. Nej, det er fordi det er en langsommere tog. Vi skal nemlig med Europas hurtigste og det længste tog nogensinde. Er det her verdens næste togstation? Ja, altså jeg har aldrig set noget lignende. Det er verdens ældste togstation, vi står på. Vi står lige nu foran verdens første og sikkert også eneste dobbeltdækker tog. Det er godt. Det er sådan en flot rød farve. Ja. I dag rapporterer jeg på Efterskolen Play madpakken. Vi kunne vælge mellem Corny Big banan eller chokolade. Det er to ekstremt gode muligheder, men jeg er her for at hjælpe dig til, hvad for valg du skal vælge. Chokolade og banan eller chokolade. Hvis du bedst kan lide chokolade, så vælg chokolade. Men hvis du også godt kan lide banan, så vælg chokolade og banan. Tak. Det har været denne episode af Magnus Bad Reviews. Kom igen i morgen. Eller lidt senere på dagen.
Okay, Laurits, hvad er det, der lige er sket? Jeg mangler min hue. Ja, Laurits er faktisk den eneste, der ikke har sin bjørnehue på lige nu. Men hvad er det, der ellers er sket, Laurits? Vi har set håndbold. Og det var faktisk ret godt. Jeg har fået et nyt håndboldteam, som jeg gerne vil hæppe på, hvis det er igen. Og jeg elsker deres navn, fordi det fucker. Jeg kan ikke finde ud. Den her pære er så tør og kedelig. Jeg skal have noget bedre og sødere. Savner du noget sødt, så smag den nye Corny Big 3 smagsvarianter kun 99% stykket. I denne her video vil jeg gerne rate Corny Big. Vi har 3 forskellige smage. Vi har chocolate, dark chocolate cookies og chocolate banana. Hvis vi starter med den helt simple chocolate Corny Big. Vi ved alle sammen godt, det her det er en S-tier. Simpel, effektiv og velsmagende. Næste, chocolate banana. Jeg tror også alle sammen ved det her. S-tier. Fordi den er simpel, effektiv og velsmagende. Næste, dark chocolate cookies. Og jeg tror alle sammen godt, vi ved, hvad den her er rated. S-tier. Nu går den velsmag. Var det hele? Ups. Ja, så mangler vi lige at optage en dag. Og det beklager vi selvfølgelig meget. Men vi kommer lige med en apology-video, bare for at være på den sikre side. Laurits, har du lyst til at fortælle, hvorfor vi ikke havde tid til at optage i går? Nej. Det var sådan, at Lars han udviklede diabetes level 4, så vi kunne ikke optage i går. Ønsk ham bedre. Hvem er dem? Ham her. Ønsk ham god bedring. God bedring. Okay, så her står vi foran en Heteroponodus Produs Projectus. Det er der faktisk lavet til at medbringe budskabet om, at alting kan ske, hvis bare du har venner. Men du har ikke nogen venner. Så cry about it. Okay guys, så det her det er en Tyrannosaurus Rex. Og den ser måske lidt lille ud, men det er faktisk fordi, at Tyrannosaurus Rex, de er rigtig små. Men hvad så med den der store? Det er Jeppes mormor. Det er den fra Harry Potter.
Er det den fra Harry Potter? Lige præcis den der. Det er den vigtige, ja. Det er den vigtige. Ja, den der. Det er den der. Nå, Den der. den her. Den her fisk. Ja, den der. Har den et navn? Det er Jerry. Det er Jerry. Duh. Hvor Wade hen? Det er Wade. Han er faktisk ven med Jerry. Det er canon. Thanks. Han har nogle smukke øjne. Potion, please. Hvad er det, vi står foran her lige nu? Det er Hell Potion fra Harry Potter. Liquid Luck. Liquid Luck. Ja, så har han sgu da kæmpe hænder. Det er sådan der. Så synes jeg kæmpe hænder. Hvem har kæmpe hænder? Ja. Så kæmpe hænder også. Måske har vi lange fingre. Lige nu, så står vi ved siden af Far Kivers Hoversen, og prøv lige at kigge op. Den her, den er altså en lille smule stor. Vi kan kigge her nu på siden og se dens tænder, ikke også? Jeg tror faktisk engang, jeg læste på Google, at den var planteæder, men de her spidsetænder, de får mig lidt til at sådan, dømme Googles magt. Og vi kan også se alle de her huller. Det var for alle dens 8 øjne. Den har 4 på hver side. Og dens... Da Otto rørte ved den islandske ryle, blev han arresteret. Heldigvis kan Jeppe og Asbjørn parkour. Det blev desværre ikke filmet, så her er en video af Laurits, der forklarer det hele. Hvad spiser du, Magnus? Bacon. Det her det er også der rapporterer live fra fjernsynstårnet. I Berlin. Det her. Jeg vil bare gerne lige vise, hvor mange duer vi har til at sidde her rundt på kanten. Det er pænt mange duer. Hvad synes du om det, Laurits? Hvad synes du om det, Magnus? Giga. Guys, lige nu er vi i sådan Berlin miniland. Og måske skulle vi ikke have undskyld, fordi der er kanoner. Fordi de er her. Og der er den ene. Men den anden mangler faktisk den der selve kanonen på den. Så vi tager apology-videoen tilbage, ikke også, Magnus? Jo. Magnus, skal du ikke lige fortælle, hvad der står knaske på lige nu? Jeg synes, det er meget relevant. Ja, hvor har du den fra, Magnus? Also. Okay, du tog den. What? Hvordan fanden? Hvad er det for noget? På det, det er sgu da fucking besværligt. Det er godt, Frida! Skal jeg gøre det? What the fuck? Skal jeg gøre det? Kan du gøre det ordentligt? Jeg kan gøre det ordentligt. Han sagde, han var fucking god til det. Det var han ikke. Han kunne overhovedet ikke finde ud af det. Det så overhovedet ikke sejt ud. Jamen, slap på ikke, Kelly. Altså, det var da helt vildt. Det var helt vildt. Jeg kan slet ikke håndtere det her. Jeg kan slet ikke være i det her. Så du, hvor skæv den var? Jamen, det er fint. Det er fint, jeg kan ikke være i det her. Så du, hvor skæv den var? Det er okay. Det var fucking skæv. Jamen altså, Brille han sagde jo ligesom, at han kunne finde ud af det der. Og det kunne han jo overhovedet ikke, og det frustrerede os alle. Vi sad der alle sammen dømte ham som... Altså, jeg havde altid lidt ondt af ham. For han sagde jo, at han kunne finde ud af det, så han blev pænt ydmyget af alle. Der var en god mængde mennesker inde på det værelse.
Okay, Laurits. Vil du forklare situationen, som den er lige nu? Ja, så vi skulle tage toget. Det var propfyldt med mennesker. Og så kom Asbjørn. Hvem var det mere? Gustav og Christian. De kom desværre ikke med. Nej. Så skal vi sidde her og vente på dem. Men vi stod og kiggede på dem, mens vi stod frygten i deres øjne. Ja, og livet i deres øjne forsvandt. Og i går, hvad skete der i går? Det ved jeg ikke. Hvad lavede vi i går? Flop. Det han sagde. Vi så på fisk. Hvorfor så mange? Ja, vi så på fisk. Jeg tænkte, vil du gerne have noget? Hvordan er det at have mistet et medlem af jeres børnebande? Ja, det er faktisk det er ret trist. Vi så og kiggede på ham, mens toget kørte videre. Det eneste jeg så, det var danselinjen, der stod sådan her. Jeg vil bare lige appreciate, at der er ikke nogen, der lagde mærke til, at Asbjørn var sådan. Ja, vi lagde først mærke til, at Christian var væk. Vi anede ikke, at Asbjørn var væk. Eller Gustav. Hej, jeg så dig slet ikke der. Lige nu, så er vi inde på et skibsmuseum, og faktisk et teknikmuseum. Og vi har kigget på den her pilestolbruser, som der faktisk står lige her nede, hvis du gider at kigge. Der står Dampfmaschines, das Tankschiff Unitas, et eller andet. Det betyder faktisk, at den kommer fra Titanic. Det her, det er en motor, de har hængt op af stillevandet, eller hvad det er. Titanic. Amos, hvad har vi lavet? Vi har brugt pisse mange penge på bøger i Mall of Berlin. Som du kan se her, vi har købt en masse bøger. Nogle til os selv, nogle som gaver til familie. Og nu er der reklamepause. Velkommen til Magnus Mad Reviews. I dag skal vi smage den her Ice Coffee Latte fra McDonald's. Fucking banger. 10 ud af 10. Velkommen til Magnus Mad Reviews. I dag spiser vi Linder. Sådan en chokoladekugle her. Seks ud af 10. Han skal fuck med okay, Laurits, så hvad er det, der lige er sket? Jeg er stressskidt. Den største lort af hele mit liv. Ja, kan du elaborere? Jeg skulle skide en halv time. Den største dej, du nogensinde kunne forestille dig. Og så kommer vi på toilettet. Vi løber på toilettet, fordi der er en eller anden, der siger, at vi kommer for sent. Så sidder jeg på toilettet, lægger største dej i mit liv. Og han begynder ved at sige, vi kommer for sent. Så lægger jeg en halv dej. Og nu så jeg her, vi kommer ikke for sent. Og nu skal jeg skide. Og der er kun en halv dej. Ja. Wow.
Thank